Hvad fanden er den sidste? Jeg kan kun se de to der. Vi kan bare rundt i ringen, hvad sker der? Jeg leder lige. 100 på, at jeg choker ind i vejen, hvis det kommer så langt. Jeg rammer intet. De er jo meget bedre end mig, hvis de er kommet hertil. Wow! Fuck, jeg tager meget skade. Hvad skal der ske? Der kommer gassen herimod. Hvad er gassen hen? Det er så problemet, jeg ved ikke, hvor den tredje er. Der er en der, og så er der en dernede. For den sidste. Nej. Jeg skal ikke fuck op, Hvor er han henne? Ej! Ja! Nej! Kom nu! Var den sidste? Bum. Kobe. Er jeg i safe zone? Der er ikke. Okay, hvis jeg healer ikke også, så lad mig lige prøve noget. Hvor fanden er han henne? Vi får en gemmer sig ud i kassen eller et eller andet. Okay, er vi klar? Fuck, jeg tager meget skade. Hvad sker der? What? Whoa. Okay, that's not an option. That ain't the motherfucking option, bro! Jeg dør nu ikke også. Fuck, jeg er lige væltet på livstid, det mener jeg. Hvor den lyder henne, det mener jeg. Næste, fordi der var en bil derude, jeg skulle se om jeg kunne nå den. Gas is spreading, kommer den hen imod mig? Det ser ikke sådan ud. Nej, det gør den, rip. Hvad? Jeg kan ikke være disconnected! Det gider ikke det der! Fuck mit liv! Fuck, du må tage pis på mig! Det sker ikke det der! Nej, det sker ikke det der! Hvad bliver jeg disconnected? Hvordan kan man blive disconnected? Jeg skal ikke noget med headsetter. Hvordan kan man blive disconnected? Jeg har aldrig prøvet noget værre. Hvad er det for nogle snydekoder? Nej. Så fucking tæt på mit første solo win. Hvad sker der så? Ja, Heezy har nogle gode server. Altså, hvad fuck er det for noget pis? Ej. To sek. Men det går jo sikkert længe efter den gamle Macarena dø. Fuck mit liv. Fuck, jeg er da vældet på livstid, mand. Så tæt på et fucking win, man kunne være stolt af. Hvad sker der så? Jeg ved ikke, om det er nogle autistiske server, eller ham der er mænd, der bruger nogle snydekoder, der får mig disconnectet, når jeg bunder på, eller skyder på ham, mand. Men fuck. Jeg skal accepte jeres lort. Så lukker der spillet ned. Hvad er det for noget pis? Nej, jeg kan da ikke få luft mere, mand. Ej, det er simpelthen for meget nu. Ej, jeg kan da ikke få luft mere, mand. Nu er det jul igen, og hvad rager det mig? Mit liv er i sit efterår, der jeg kan da ikke få luft. Min guldtand er knækket, og så er det ikke skide skæg og skide, når man har en hæmoride som et hønseæg. Og jeg har liggesår og potegrad nyresvigt, gule tænder, skrumpelever, hjertefejl og ledgigt. Jeg har et mareridt om et... Hvor man kigger hen, man vil rave det mig. Fuck Heezy endnu en gang igen. Alt kan ske, når det er jul, og selvom vores sne er gul, så er det her, det er Vesterbro. Nu er det jul på Vesterbro, yeah.
Yeah. Hey, det er Vesterbro. Wow, nu er det jul på Vesterbro. Vandt du hisse, var på toilettet. Jo, ser du. Det der skete jo, det var, at der var cirka 5 tilbage. Jeg ender så med at få en af de sidste, der var tilbage, tror jeg. Ja, det fik jeg. Jeg ender med at skyde ham. Jeg fik en af dem, der var tilbage. Så var vi nede på 3 stykker, tror jeg. Eller nej, vi var nede på 3 stykker. Så kørte vi rundt i cirkel, og vidste ikke lige, hvor en anden var. Så fik jeg den tredje, eller en af dem. Så var vi nede på 2. Så står jeg ind i gassen, så ved jeg ikke lige, hvad jeg laver. Så koger jeg lidt rundt. Står jeg med en sten, så er jeg blevet gasset. Så løber jeg ud fra gassen, og skyder efter ham. Ja, det er så skyder efter ham. Bam! Så bliver jeg disconnected. Hvad fuck er det for noget pis at fyre af? Okay, ved du hvad jeg overvejer lidt nu? Ved du hvad jeg lidt overvejer? Jeg overvejer lidt at skrive til deres Twitter, eller for jer også til det. Spam deres Twitter med det hotshot der. Jeg ved ikke, om man må det. Det tror jeg også ikke, man må. Men fuck, jeg har lyst til det. Fuck, det er da noget pis, det der, mand. Hello guys, your game is terribly. Fuck this shit, I'm out. Boom. Bap min løg. Er der kolde gange, eller det er bare jeg? Det er vildt. Don't stop coming, don't stop coming.